Majbrit og er karrierevejleder på Det Samfundsvidenskabelige Fakultet. Vi har forskellige tilbud, som bygger bro mellem studerende og erhvervslivet. Jeg har været til kurset personprofilanalyse. Det har været rigtig godt, og det jeg har fået ud af det, det er, nu ved jeg, hvad jeg kan sige under et jobinterview. Altså hvor mine kvalifikationer ligger, og hvad jeg er god til både fagligt, men også personligt. Og jeg har været med til at løse en opgave fra den virkelige verden flere gange. Og jeg meldte mig til det, fordi at jeg følte, at jeg manglede noget viden om, hvordan jeg rent konkret kunne bruge den viden, jeg lærte på studiet ude i den virkelige verden. Det arrangementet også givet mig, fordi jeg fandt ud af, at man både kunne hjælpe virksomhederne med at forstå deres problemer, men også til at komme med løsningsforslag. Og så er det en rigtig sjov og hyggelig oplevelse, og man bliver udfordret, og man lærer en hel masse. Jeg har brugt projekt- og karrierevejledning til at få sparring, da jeg skulle skrive en god ansøgning. Desuden så fik jeg noget coaching i forbindelse med, at jeg skulle til jobsamtale. Her fik jeg indblik i, hvilke spørgsmål, der bliver stillet til en jobsamtale, så jeg også var parat til at svare på det, hvilket måske også var det, der gjorde, at jeg i sidste ende fik jobbet. Jeg har været til individuel karrierevejledning, og der fik jeg sparring på en praktikansøgning, fordi jeg gerne ville i praktik. Og det gik rigtig godt. Ansøgningen sparkede virkelig nogle døre ind, og jeg blev tilbudt flere praktikstillinger.